Guys, der er 80% af jer, som ikke stopper til kanalen. Jeg kan se, der er 80% af jer, der ser mine setup-videoer, mine gaming-videoer, mine gameplay-videoer. I kan godt lide indholdet, ikke? Men I stopper ikke. Guys, husk at få stoppet, fordi jeg kan også slå jer for, at næste år, der kommer også en masse giveaways og alt muligt på den her kanal. Så det skal man ikke gå glip af, og det er kun for sub, selvfølgelig. Og så nyder jeg bare i videoen. Hey. Reacting to viewers Christmas gifts. Det kan jeg godt. Skal vi det er lige før vi skal lave en channel til det så. Har vi nogle Discord hoveder der er gode til det? Okay guys, smid jeres julegaver ind i hashtag setup, så tjekker vi jeres julegaver. Så smid jeres julegaver derinde, så I kan se dem. Okay, vi har det første her. Snuset. Okay, ja. Okay, vi har noget sengebetræk, ligner det. En Samsung skærm. Monitors. Ligner faktisk meget sådan en Samsung skærm jeg havde dengang jeg var mindre, hvor jeg bare skulle have en skærm til min PlayStation. Simple times. Jeg ved ikke, hvad det der er. Det er en hovedpulver, en dyne eller sådan noget. Det ved jeg heller ikke lige, hvad. Sportsband. Børnelogikken på og sådan noget. Og noget sods at bede om. Det er altid godt at få noget, man kan sove på. Har du så også fået den her? Det er sådan, man smider under sin stol, eller så man i gris i gulvet, eller ikke sådan der. Jeg tror bare, det er en hentydning for ens forældre, hvis man får sådan noget, der er det ikke det? Nu begynder folk bare at sætte setup, guys. Nu skal I lige lade være med at være sådan nogle... Ja, prøv at se. Chris her, han har sendt et godt billede. Han har samlet alle sine gaver på et billede. Så han har fået en bog, og så har han fået en OnePlus. Er det Warp Charge Power Adapter? Er det bare normal lader, eller er det... Det må se ud til at være normal lader. Har du mistet din gamle, eller hvad? Det er ikke en trådløs oplader, eller hvad? Så er en masse sokker, det skal man bede om. Vægbeslag. Det er altså bare 100, mand. Hvad er det for et? De er fucking dyre, sådan nogle vægbeslag. De koster sådan noget 1.500-2.000, eller noget, hvis man skal have sådan nogle, der er ordentlige. Du kan sagtens få sådan nogle til sådan et par hundrede kroner, men så er det sådan et, hvor den sidder fast på væggen. Jeg vil gerne have sådan et, hvor man sådan kan køre den ud. Det er helt sneakers. Så er Black Shark Pro. Jeg mener seriøst, jeg havde det vildeste race. Seriøst. Det er ren nostalgi, ikke? Men Razer, de havde, hvad fuck, det hed jeg tror, det der Kacharis, var det ikke det, det hed? Jo, legende headset, mand. Fuck, det var et banger headset, det der, det mener jeg. Det havde jeg ikke engang, jeg var mindre. Fuck, det var fedt. Det var virkelig bare kval. Fuck, det var i orden, det der. Jeg ved ikke, hvorfor de ikke sælger det mere. Er ikke nogen, der har haft det headset der? Det havde heller ikke sådan nogle plastikpuder, det havde sådan stofpuder i siden og sådan noget. Og sådan en mikrofon med lige sådan en rigtig lang mikrofon. Det var nice. Banger headset, det der. Havde jeg også, mand. Fucking nostalgi headset. Og hvis man er helt OG, jo. Hvis man er helt OG, det må man have ejet det her headset der. Det her, det findes øst. Det findes ikke bedre end det her. Det er legit toppen på dem. Så peakede man altså. Så peakede ens barndom, hvis man havde sådan et der. Det er OG headset. Hvis man ikke har haft det der, så er man ikke rigtig gamer. Så man skal bare gå på pension. Der var en, der sendte et billede af sin computerskærm. Har en lige en, der sned en fod med ind. Er det en guitartaske eller hvad? Har du fået en guitar, eller er det bare en taske? Han sendte guitaren her. Yeah! Kan vi få noget guitar-time i tjenten? Så er der en, der har fået en barbermaskine. Kan man få bløde boller? Pogchamp. Yo! Goated julegave. Fik også en guitar. Goated julegave. Vi må gerne sende det hele på et billede, guys. Så er der en, der får AirPods. Så der er et godt billede her. Gilbert, han har fået det hele. Han har fået et Arki 7 headset. En Brøndby-trøje. Røde barnet. Gavekort fra Elganten. Eller til Elganten. Jacks, der er måske måtte puk. Og så et par shocker med en ny mand. Hele folk, de sidder bare sådan, jeg sætter op til en lille. Okay, der er en, der får Ansem trøje. Let's go. Noget parfume. Let's go. Stinky. Wireless headset. Er det AirPods, det der, eller hvad? Nå, det er bare en lader, ikke? Jeg kan ikke se. Så nogle pang. Der er også en god en her. Der er et nyt tastatur. Det er sådan et, var det ikke det der K65, vi så på lige før? Nogle gavekort til Cool. Hvad end det så er? En Trust microphone. Så er det webcam. Og så, bro, er det et nyt Tesla? Har du lige fået en Model 3 julegave? Ja, sådan noget. Ja, det her. Der er en catcher. Det er det der er en form for sportstaske eller hvad? En BO højtaler. Cristiano Ronaldo shacks. Og noget hummel eller noget trøje og sådan noget der. I må så godt lave de der mere samlede billeder. Hvis I bare sender et billede af en stol, så ved jeg ikke, om det er fordi, I er fuldstændig pepega, eller om det er fordi, I bare har fået en stol. Altså, det kan også noget det her. Noget Calvin Klein, noget trøje og sådan noget der. Nogle handsker. Sko. Memoria 44. Er det en højtaler eller den der? Eller er det sådan noget træning sådan noget? Jeg har i hvert fald sådan et hjul til at træne med. Det er sgu ret nice. Så sådan en task. Tasker kan man altid bruge. Det er lækkert. Vanvittigt. Der er noget her. Jeg gætter på, at han har fået en stol. Han har fået noget lakrids. De er så bare... De der chokolade-lakridskugler der, de er så bare nummer noget på. Og så er der en kasse der. Jeg ved ikke lige, hvad der er i. Træbordplade, ikke setup. Fuck, mand. Prøv lige over, at jeg skulle få en bordplade ned under juletræet. Jeg fik en anden lige lys. Fuck. Okay, anti-shrimp. Hoodie. Let's go, dude. Arkis Pro headset. Very nice. Stream Deck Mini. Shot Eyebrook, og så har jeg byttet den der, så fået en normal Stream Deck. Det er sygt åndssvagt, hvor lidt prisforskel er på en Stream Deck Mini, og så er en normal. Du kan se, en Stream Deck Mini går for sådan 700 kroner, sådan der, 750. Så en normal Stream Deck. Det går for sådan... Ej, den går så for 1200. Men stadigvæk, du får en del flere knapper. Ja, den er sådan... Den er sød nok, den her, men den er sådan... Der er lige lidt for lidt knapper på. Altså, jeg vil opgradere den til en standard, hvis jeg var dig. Jeg har også den der Excel der, den er fandme noget på. Men den normale Stream Deck, den er fandme nice. Og så en T-Pro Mus. Den er også fucking fed. Den svarer lidt til den her. Calvin Klein checks. Er det en USB-hop, den her? Så en bæltetask. Sådan jeg ser det ud til. Nice, dude. Nice. Der er også en, der har fået noget SteelSeries gear her, man. SteelSeries headset. Versace.
en trøje, og så ved jeg ikke, om det er en gamerstol, han har fået med. Ting, ikke setup. Far er sej. Kæft, mand. Skal man lige fedt for far, der lige har givet en en ny stilsøs, det er så tur, mand. Men jeg har samme keyboard som det der. Det er fucking nice. Køber I bare samme udstyr som mig, eller hvad, guys? Man skulle næsten tro, jeg var influencer, så meget jeg påvirker jeres køb. Men mus også, og headset, og airports. Jeg mangler bare lige en jackstand, mus, må der være enig. Hvad hvis man ikke har brug for en større, så større streamdæk? Jeg kan næsten bare ikke se, hvad der skulle bruge 6 knapper til. Det er virkelig let. Fordi den er næsten for uoverskuelig at have mapper på. Og det er sådan, fordi altså, jeg har mapper på min lille streamdæk, fordi den er ikke stor nok til at kunne have det hele derpå. Så kan man lade på, hvad man skal bruge den til. Hvis man bare skal bruge 6 ekstra knapper, så kan man altså bare binde sin numpad til et eller andet, eller sin F-knapper. Han har fået Nutella-rundstykker og penge, mand. Fuck, det er jeg klar på, dude. Skies, ja bare. Så der er en, der har fået en mikrofon her. Spændende. Igen, det er ikke setups. Jeg skal bare sende, hvad jeg har fået. Der er nogen, der har fået noget. Det ligner noget gavekort. Har du fået et Canon-kamera? Grineren. Og så nogle sko og en t-shirt. Nice one, dude. Åh, Vlado. Goddag, det er færdselspolitiet. Åh, man. Fucking Vlado-håndbogen. Ikke gå XLR keyboard. Politi også. Hvad fornemmer jeg en fremtidig tandbørstebekæmper her, XD? Det ligner noget, der gerne vil være politibetjent. Dope nok, bro. Lækre bukser engang. Noget t-shirts, noget skjort og sådan noget, der er fint på den. Det kan jeg godt lide. Det er fedt. Legitness. Vlado. Canon-kamera. Okay, bro. Okay, lad lige være. Lad lige være med at flex på os, dude. Jeg ved godt, jeg sagde, at I skulle sende julegaver, men lad lige være. Ing. Altså, man kan godt se, at du er financially booming. Der er ikke engang noget ørevoks på dem der endnu, bro. Du er booming, dude. Literally booming. Okay, hvad står der her? Fik dette tv-bord. Jo, det ser sgu da godt ud. Lige før jeg skal bede om sådan et der. Det ser faktisk fedt ud. Og så er der sådan en skuffer, man lige kan slide ud, ikke også? Fuck, det ser dope ud. Det var også godt clean, det der. Belvedere. In-ears. Versace. Lacoste. Tommy Hilfiger. Slim Straight. Tim. Jack and Jones. Der er i hvert fald en masse kluns der, mand. Så kan man lige... Det er lige byen, boy, starter pack, det der. Så er man ligesom i gang. Apple ørepropper. Skies. Jebar. Jeg har fået ægte fargave, men jeg klæder ikke. Man har sådan en termodragt, eller hvad? Sådan noget, man kan svømme med, eller sådan noget. Eller hvad det? Eller er det bare sådan, hvis man skal ud i det kolde vejr og løbe? Så er der nogle sokker. Og så er der... Fuck er det der? Er det sådan et værktøjssæt? Eller er det bare en kuffert? Kuffert? Der er en tang der, men jeg tror næsten, det er et værktøjssæt. Så er der sådan her. Der er nogle Samsung Buds. Noget lakrids, det kan man altid bruge. Et Samsung Watch. Er det ikke det? Og så en... en VMS-ting. Det skal jeg bede om. Så gavekort biograf 2 for 2. Jeg siger bare, at jeg er fri den dag. Og så noget Calvin Klein, og så en book i sneakers, mand. Der er nogen, der får maleri her. Det er fucking dope, det der. Det er faktisk nice nok. Man kan også, jeg kan ud fra, at du er et sneakerhead, så er det faktisk meget nice at hænge det der, hvis man nu får lejet en lejlighed en dag eller sådan noget. Det kan være sådan en del. Men man skal tro, jeg er influencer, mand. I køber bare det samme gear, som jeg har, mand. Kan I lige være med at være copycat? Nej, okay. iPad holder, okay. Men det er da nice nok. Det var også meget kreativt det der. Hvis man nu er streamer, men ikke har alt for mange skærme, så kan man bruge sådan en her som til at læse chat på eller sådan noget der. Det var også ikke helt dumt. Og jeg mener, kan man ikke lave split screen mode på iPad? Det mener jeg godt, man kan. Så du kan faktisk godt have... Du kan have chat, og så kan du have alerts på iPad'en. Så jeg lagde til en video, guys. Jeg tror, I kunne gave at købe en på opleveren tur til sin far. På den måde har man inviteret sig selv med på en tur, fordi man har købt den til ham. Der er en, der har fået et korsetur. HyperX Edge headset. En mus. Noget solavand. Ja, det er musmål til dig, eller hvad? Oste pops. Skies. Så en bæltetask. Og så endnu et keyboard. Og så en punkt med flammer i. Brormand. Alt det, jeg fik ønsket, var udsolgt. Så fik jeg alle de papirer, så fik jeg noget tøj, så det var kedeligt. True. Bedste keyboard til ingen penge. Men det ved jeg slet ikke, hvad laver stilsøs tastatur efterhånden. Jeg har ikke alle, ja, det koster sådan 600 kroner, gør ikke det? Det er det med en bramknap, er det ikke det? Det er simpelthen water resistant. Så ved man altså bare, at det er en eller anden fedt gamer, der bare sidder og drikker for meget sol med midt af deres tur. En eller anden sted, ikke? Og så er jeg fandme ønske, vi boede i, eller det var, man brugte amerikanske keyboard til Danmark, eller bare den stil, fordi seriøst, du kan få bare amerikanske keyboard til sådan noget 200-300 kroner. Det koster ingenting. Altså, hvis man ser helt basalt på det, ikke? Sådan rent teknologimæssigt, så er keyboard, ikke også? Det er jo bare, hvor du trykker. Det er en kæmpe motherboard, hvor du trykker en knap ned, og så sender den et signal ind til computeren om, at du har trykket den knap ned. Det er basically, hvad det er. Så sådan helt basalt, så er keyboard faktisk pisse simpelt. Så det er heller ikke særlig dyrt at lave et keyboard. Hvorimod en mus, det er jo en sensor, man har i, så den er lidt mere, der er lidt mere præcision i. Men et keyboard er i teorien meget, meget, meget fucking enkelt. Så spørgsmålet bare om, hvordan knapperne, hvad de er lavet af, og hvad selve kassen er lavet af, sådan noget, om det er aluminium, eller om det bare er plastik, eller whatever. Så man kan få dem rimelig fucking billigt. Jo, 100 bits for Fufu-manden. Hvad fik du i gave, Jax? Jeg fik nogle whiskyglas, jeg fik 6 ølglas, plus en masse øl fra min onkel og tante, så det var fucking genialt. Fik et spækbræt, en tang til at
tage kød op med og sådan noget. Den jerns ståltang. Fik jeg en trøje af mine bedsteforældre, og fik nogle penge af mine bedsteforældre også. Ja, bare som hun sagde, sådan nogle skrubagaver.